Hej alle sammen, og velkommen til Mordek på YouTube. Ja, nummer 8 er Mordek på YouTube. Ja, vi skal tale om en bog, som har både Slaversen har lavet. Men ja, jeg vil bare fortælle om den her. Jeg forstår, at jeg ved meget, at se min minden om den. Ja, men den hedder i hvert fald Tætteman. Hvis I ikke ved, hvad så vil Martin se mere om min minden om den. Fordi at der er en bogstab med det her, nemlig også det. Bogstabet står bare ud på, at man skal være tættet mand for bierne. Og det er en, som accepterer bier, og der er for dem. Og det synes jeg er bare dog, man laver om, nemlig. For jeg lærer det dog for mig selv af. For jeg er et tættet mand i mig selv. Fordi jeg beader bierne ordentligt, nemlig. Jeg er derfor nu, at jeg beader bierne dog, nemlig. Og det synes jeg dog. Ja, og det handler ikke om mig, det handler om bogen. Det er det, som handler om, så det er en bog, som jeg har ud af, men det er en tællet mellem for bierne. Jamen. Og det synes jeg, at det er nok bogstab. Hvor du er med. Yes, så vil bare den, ja, åbne, så sige den, jeg ved dog, at jeg siger de der bliver 10 stjerner og sådan noget, og jeg det ved jeg også dog, men jeg synes, at den er så du, jeg vil bare den sige den 10 nærter ud af det, nemlig, fordi jeg synes, at den er helt min idé. Ja, og så bare lige sige tusind, ja, så vil man også sige, at tusind der, jeg vil bare lige sige, jeg ved, og der var også en nødvendig betydelse, hvordan man dupper bogen. Yes, ja, det bliver ikke særlig lang video, det kan være, men der må dog en video ud også, og andet, nemlig, som jeg har delt mig ret meget til. Yes. Men så vil jeg håbe, at I har Atidu dag, så må I fortsætte i dag og Atidu aften. I love you.